Gør dig klar til at dykke ned i spændende historier fra det gamle Norge, fulde af mod og uventede vendinger. Velkommen til endda en video, fyldt med fascinerende historiske kuriositeter. I dag skal vi udforske den gribende fortællingen om, hvordan Norge mødte sin største trussel i 1940. En historie om mod, forræderi og modstand mod alle odds. I 1940 blev den norske hovedstaden, Oslo, invaderet af nazistiske tropper en torkede og kald aprilmorgen. Den grå himmel spejlede usikkerheden og frygten, som greb folket. Lyden af stridsvogne rungede gennem de stille gatene, mens soldaterne marcherte mod regeringsbygningerne. Den tyske okkupation af norsk jord markerede begyndelsen på en mørk og udfordrende epoke for et folk vant til frihed og uafhængighed. Oslos indbyggere fik sine daglige rutiner snud på hovedet og måtte nu leve under et nådeløst fremmed styre, fast bestemt på at underkue en hel nation. Til trods for nazisternes invasion begyndte den norske modstanden at organisere sig i det stille og spandt et netværk af hemmelige operationer og civil ulydighed. Grupper af patrioter, fast bestemt på at ikke bøje se for fiendens åg, begyndte at sabotere forsyningslinjer og forsinke okkupantens planer. Kodebeskeder blev sendt mellem modstandsmedlemmer, som planlagde strategier for at undergrave nazisternes autoritet. Hver modstandshandling tændte et håb i nordmændenes hjerter og viste, at frihedens flamme aldrig helt kunne slukkes. Under den nazistiske okkupationen udmærkede den norske modstanden se ved kreativiteten og dristigheden i sine kampstrategier. Hemmelige grupper udførte vågale operationer for at sabotere fiendens forsyningslinjer og hindre tyske troppers fremmarch. Kodede meldinger blev sendt i al hemmelighed mellem modstandsmedlemmerne, noget som muliggjorde effektiv og tryg kommunikation. På denne måde viste nordmændene en urokkelig modstandsvilje, da de satte sine liv i fare gennem civil ulydighed og farlige spionopdrag. Modstandens beslutsomhed og kløgt var afgørende for at svække nazisternes kontrol over Norge og holde håbet om frihed levende. I årene med nazistisk okkupation blev den norske civilbefolkningen udsat for harde restriktioner og nådeløs forfølgelse fra invasionsstyrkene. Ytringsfriheden blev kvalt, og kulturelle udtryk blev forbudt i et forsøg på at viske ud den norske nationale identiteten. Skoler blev strengt kontrolleret, med ideologisk indoktrinering påtvunget eleverne. Frygt og mistillid prægede hverdagen til folk, som levede under konstant trussel om repressalier for enhver handling, som blev anset som undergravende. Ligevel voksede små tegn på modstand frem i mørket, og holdt håbet og værdigheden til det norske folket i live. Under den nazistiske okkupation voksede solidariteten mellem nordmænd frem som en mur af modstand mod uret og undertrykkelse. Naboer hjalp hverandre, delte på knappe matvarer og skjulte forfulgte personer. Hemmelige modstandsgrupper fik stiltiende støtte fra lokale handelsfolk, som skaffede nødvendige forsyninger. Norske kvinder spilte en afgørende rolle i støtteapparatet til modstandsbevægelsen og risikerede levende sine ved at fragte beskjeder og skjule flygtninger i hjemmene sine. Det var i denne ånden af samhold og samarbejde, at nordmændene viste, at de sammen kunne møde enhver modgang og bevare hjemlandets værdighed. Et kapitel med mod og dristighed blev skrevet i den norske modstandens historie under okkupationen. En gruppe unge studenter, ledet af en idealistisk lærer, bestemte sig for at udfordre de nazistiske tropperne direkte og gennemførte overraskende og risikable sabotageaktioner. En stormfuld nat, i lyset fra svage lygter, klarede de at deaktivere fiendens kommunikationslinjer og forstyrre deres planer for regional kontrol betydeligt.
Til trods for den overhængende faren og de potentielt ødelæggende konsekvenserne, viste disse ungdommene et usædvanligt mod og en urokkelig vilje i sin kamp for folkets frihed. Kampen for landets frigøring kulminerede i episke øjeblik af modstand og heltemod, da nordmænd mødte invasionsstyrkene med urokkelig beslutsomhed. Gennem en række intense og strategiske sammenstød klarede de lokale krigerne at påføre nazisterne store tab og overraske alle. I et af disse afgørende slagene klarede norske styrker, ledet af en frygtløs kommandant, at slå tilbage et massivt angreb. En imponerende demonstration af sammenhold og mod. Dette øjeblikket styrkede ikke bare den norske modstand, men viste også verden, at et uovervindeligt folk kan overvinde enhver trussel. Norge rejste sig som et symbol på modstand og kamp for frihed, og inspirerede fremtidige generationer til aldrig at bøje sig for tyranni. Den norske modstanden trodsede alle odds og spilte en afgørende rolle i udfaldet af andre verdenskrig. Midt i krigens grusomheder kæmpede de norske krigerne udrætteligt for at befri sit land fra nazisternes greb. Hemmelige operationer blev planlagt og gennemført med kirurgisk præcision og svækkede fiendens kommunikation og forsyningslinjer. Våghalsede og farlige sabotageaktioner blev udført af modstandsgrupper med mål om at jage fienden ud. Indsatsen strakte sig også uden for landets grænser. Mange nordmænd sluttede sig til de allierede og kæmpede på andre fronter. Modet og viljen til disse krigerne var afgørende for at svække Nazi-Tysklands magt og bidrage til de allieredes sejr i verdenskrigen. Efter Norges frigøring og krigens slut blev modstandsheltene hyldet som symboler på mod og vilje i hele nationen. Gader og torv fik navnene til dem, som ofrede livene sine for friheden, og deres mod og offer blev æret. Overlevende blev mødt med ære og taknemmelighed, men bare også med fysiske og følelsesmæssige arer fra en kamp, som for altid ændrede landets historie. Fortællingene om de hemmelige krigerne blev en del af norsk folklore, videreført gennem generationer som eksempler på urokkelig modstand mod undertrykkelse. Arven efter disse heltene lever videre den dag i dag og tjener som inspiration for alle, som kæmper for retfærdighed, frihed og værdighed i verden. Historierne fra det gamle Norge er som lysstråler, som bryder gennem fortidens mørke og lyser op vejen mod mod, forræderi og modstand. Blandt de majestætiske og bratte fjordlandskabene opstod legender om frygtløse mænd og kvinder, som trodsede det umulige. Hver kamp, som blev udkæmpet, hver strategi, som blev smidt, og hver heltedåd, som fandt sted, vidner om den uovervindelige menneskelige ånd i møde med prøvelser. Barna af det gamle Norge bar med se den hellige ilden af beslutsomhed og en urokkelig tro på, at frihed er en umistelig rettighed, som må forsvares for enhver pris. Slik fortsætter de norske sagaene at klinge gennem århundrederne og minder os på, at selv i de mørkeste tider findes det altid et glimt af håb, klart til at lyse vejen for dem, som våger at udfordre skæbnen. Ligte du at lære mere om disse utrolige historierne? Læg igen en kommentar, del med vennerne dine, og ikke glem at abonnere på kanalen, så du ikke går glip af næste episode. Håber du likte videoen.